Genbrug er godt. Vi samler skraldet op. Skrald er ikke godt, så tag nu og stop. Vi kan bringe verden på det rette spor, og vi rimer med de gode genbrugsord. Pas nu på moder jord. Pas nu på moder jord. Hey høne her, pay attention. Vi har en lille situation. Jorden er træt, den kan ikke følge med. Vi må gøre noget, vores forbrug bliver ved og ved. Tøj, bamser, møbler og plastik. Hvis det ender i naturen, er det ikke fantastisk. Snickerspapir er en environment crap, så hør dog på vores skraldegenbrugsrap. Brug nu dit hjerte, det ligger herinde. Hvis vi samarbejder, kan vi alle vinde. Genbrug er godt. Vi samler skraldet op. Skrald er ikke godt, så tag nu og stop. Vi kan bringe verden på det rette spor, og vi rimer med de gode genbrugsord. Pas nu på moder jord. Pas nu på moder jord. Hey, vågn nu op, der er faktisk nogen, der passer deres job. Skralde- og genbrugsmænd kan deres kram, så jeg sylte dem og lave noget larm. Der er guld i din mobil, som kan bruges igen. Den må ikke smides ud, men skal afleveres med en ven. Deponi, kemikalier og asbest er noget. Det er på tide, at vi tænker på miljøet. Det er stort. Mennesker har skabt en forurening, vi har. Vi må hjælpe vores næste, så vi kommer godt herfra. Genbrug er godt. Vi samler skraldet op. Skrald er ikke godt, så tag nu og stop. Vi kan bringe verden på det rette spor, og vi rimer med de gode genbrugsord. Pas nu på moder jord. Pas nu på moder jord. Er du klar over, at der er 2 store skraldeplastikøer, der flyder rundt ude i Atlanterhavet? De er større end Sjælland og stikker 32 meter ned i dybden. 80% af dem består af det affald, du har smidt eller tabt på landjorden. Det bliver ført derud med vinden og havstrømmene. Fugle og fisk spiser af dette affald og dør, fordi de bliver kvalt af det. Synes du det er i orden? Du kan gøre noget at starte lige nu. Genbrug er godt. Vi